De leder og søger i gamle bøger, i gravhøje, kigger overalt på gamle ting i gravhøje, på sten med knogler. Oldtidens bedrifter, de lokker, de leder jorden, de gamle skrifter, de stiger, de forstår det ikke, de ved ikke, hvad de skal lede efter. I de gamle dage, forsvundne dage, da det var fantastisk i Skandinavien, da det var fantastisk, giv et glimt tilbage. De suser og bruser, der er ikke noget i gravhøjene, der er intet tilbage. Den over himmel, guderne mødes, de snakker sammen, der skal ske noget vildt. Dem som leder skal finde en værdifuld minde, der kommer og forsvinder. Det er værdifuldt fra de gamle tider, at det kan I lære. Den er ærefuld og en gave til jer. Det bedste er det bedste. En ung pige skal finde den. Det bliver godt vejr igen. Det stopper med at tordne. Fuglene synger, der er dug, blomsterblade. Det blæser. Med lette fodtrin kommer en pige dansende hen over marken. Blomsterne er omkring hende. Hun har røde kinder. Hun har små hænder. Hun er tynd, og hun er et godt menneske. Hun er lykkelig. Hun hopper og smiler. Hun løber hurtigt, og hun falder. Hun kigger på det. Hun ser noget gyldent. Hun rødmer og ryster. Hun løfter og stiger. Hun undrer sig. Hvad er det? Op ad jorden med sin hånd løfter. Hun et guldstykke. Det tordner. Hele Norden undrer sig. Folk samles i store flokke. De graver og leder. Man finder mange ting, men intet af værdi. De føler sig snydt. De finder ingenting, hvor det første var fundet. Vinden blæser på klipperne, bruser fra vandet, stormer og voldsomt, over det hele, hen over Norge og kommer til Danmark. Fra himlen det kommer, de gamle guder samles igen. Der er kun meget få, som ved noget om fortiden. Man er fri, når man dør, kommer man i himlen til evig tid. Når man ser fra himlen og ned på jorden, i respekt for himlens og naturens kræfter, i solen og blomsterne. Man længes efter liv på jorden og med guderne, de gode gamle dage. Se gudernes skrift på helligdommens mur. Se vor horn, Gud, Nordens søn, gemt i skjul. Men som sine forfædre, store og stærke, dyrker han sin jord. Ham vil vi hylde. Han skal finde det skjulte horn. Okserne trækker den tunge plov hen over marken. Ploven rammer noget i jorden. Guldet skinner op fra jorden. Igennem skoven, fuglene pipper. Pludselig bliver der helt stille. Hellig tavshed. Alt er perfekt. Der kommer en klinge af penge fra jorden. 2 glimt fra gamle dage. Skinner i nutiden. Besynderligt vender de tilbage. Der står noget på guldhornen. Guldhornen er fyldt med gamle tegn, som hylder de gamle guder. Og opstandelsen. Hylder dem, der handler tilfældigt. Snart er de måske væk. Man burde bruge hornene til alle gange i kirken. Man ser deres sind. De bliver udstillet, så alle kan se det. Sæt det til pynt for de nysgerrige øjne. Det bliver mørkt og begynder at tordne. Tiden er inde. De 2 guldhorn bliver forsvundet. De bliver taget tilbage, forsvundet for altid. Vi skal brænde den. Stop! Ja. Godt. Jeg skal selvfølgelig bare ikke tage din bankposition. Det vil selvfølgelig bare være nødt til at dig. Så snupper lige banken for dig en gang. Hvad?